Hallo så folkens, og velkommen til Flot Fyrs Ticket-serie. Ja, jeg har ikke uploadet i en uge nu, fordi at jeg har fået formateret min computer. Og efter det, så har alle mine optageprogrammer, de har drillet, eller nogle af dem i hvert fald. Og det, den driller med, det er simpelthen, at den laver det kun til lydfiler. Og det skal den jo helst ikke gøre. Men jeg er ved at bygge automatiske crafting tables, som jeg skal bygge, og der er lige lidt startlag her. Jeg sover lige. Og lige nu spiller jeg uden texture pack på, fordi ja, det ved jeg egentlig ikke, fordi jeg gider ikke have den på lige nu. Men ja. Jeg skal ellers til at lave den her. Jeg skal have nogle... Jeg skal have nogle strømstik med. Det vil sige glasfiberkabler. De var der. Jeg skal også lave nogle engines. Så det går jeg lige i gang med. Nu må vi se. Redstone engine. Det er wooden gears, wooden planks, piston og glas. Og piston laver man. Vent, har jeg ikke en masse pistons? Jo. Wooden gears har jeg noget af herovre, eller har jeg brugt dem alle sammen? Ikke nogen wooden gears, hvad som herop. Heller ikke wooden gears, så må jeg lave nogen. Sådan. Det skulle vist være nok. Og så lægger jeg stemmer ind. Godt. Så får det ud. Redstone engine skal have wooden gears, og så bare træ og glas. Så skal jeg faktisk lige have noget træ ud igen. Og så skal jeg have noget glas. Det var der. Pistons. Wooden gears. Glas. Og træ. Skal jeg have en helvedesmasse? Sådan. Hvor mange livers har jeg? Livers. Hvor fanden er mine livers? De må være en anden kiste, så. Nå, jeg er åbenbart dem tør for livers. Men så må jeg lige lave nogen.
Sådan der. Lige os. Ja, tak. Godt. Så sætter jeg en redstone engine på der. Og så skal jeg lige skifte det her ud med noget cobblestone pipe. Det skal hen i en dobbelt kiste. Okay. Så skal vi have en kiste lige her. Så der er der bare en lige her. Hvad sagde den der, om det kunne? Godt. Så skal jeg have en redstone engine på. Der. Og lige på der. Og lige på der. Og så skal jeg lige se. Så skal jeg lige... vent. Jeg skal lige tjekke noget. Og til det, jeg skal tjekke, skal jeg bruge kobber. Og sticky resin. Nej, rubber. Jeg kan lige så godt tage en masse kov med. Så her i, der skal der kov, men først skal jeg lige have lavet recipeen her i. Det skal være kover, kover og kover. Og så putter jeg en masse kover i her. Jeg slukker lige for den. Forkert. Og så skal jeg have en... Så skal jeg have en extractor til at stå, og den skal bruge strøm. Så skal jeg lige se, om jeg har en ekstra extractor i kisten, eller om jeg skal have lavet en. En kompressor, electric furnace, en crowy. Det ser ikke sådan ud. Hvem er over i den anden kiste? Generator, MFA, watermill. Nej, det ser ikke sådan ud. Jamen, så må jeg lige have få lavet en. Extractor. Eller hvad koster sådan en electrolyzed water cell? No. Okay. Nej, jeg laver bare en extractor. 4-3 taps in machine block og electric circuit.
Hvor er electric circuits? De ligger vist herovre i. Nej, det gør de heller ikke. Skal jeg nu også til at lave det? Oh my god. Nej, det lå nogen der. Refined iron. Det har jeg der. Three taps. Skal jeg bruge fire af? En, to, tre og fire. Og så skal jeg have en machine block. Machine block. Og så var det vist. Nu skal jeg lige se. Three taps. Ja. Three tap. Og three tap. Og three tap. Og three tap. Machine block. Electric circuit. Så er den extractor. Tag lige nu alt der på mig igen. Så op med det, og i med det, og i med det. Godt, så skal jeg have sat en extractor op herude. Den skal jeg sætte op. Hvor skal jeg sætte den op? Jeg må have et solpanel herinde. Har jeg ikke det? Er jeg ikke lige heldig? Pis. Nå, men så må jeg lige hurtigt lave et solpanel. Eller en... Eller skal jeg hugge fra en af de andre? Der kom lige et lille leg spike. Håber det er væk lige om lidt. Godt. Nu er jeg tilbage efter et massivt læk. Hvis jeg nu bare trækker stik eller ledning fra den her, så den går over i en extractor, som skal stå lige her. Extractor der. Den skal stå lige. Så går jeg lige ind og sover. Tag lige 4 overklokkes på mig. Og så sov. Så skal vi se. Ja, den får power. Det var dejligt. Så skal vi have en kiste, der går hernede, havde jeg tænkt mig. Og så wooden transport pipe.
Og cobblestone, ikke der. Der. Så skal jeg bruge nogle engines. Det var godt, jeg lavede mange af dem. Den skal jeg sætte på der. Og så sætter jeg et lever på der. Godt. Og så det her. Det skal trækkes ud af extractoren. Så vi sætter lige et pipe der. Og så en eller en redstone engine der. Og så der. Godt. Så skal det bare op og ind i den, fordi at den bruger nemlig rubber. Så nu skal vi lige ind og have fyldt den op, og så ser vi på, hvordan det går. Og det her, det er episode 16 eller 17, jeg kan ikke helt huske det. Nå, men ja. Det er også lige meget. Men det er i hvert fald næste episode af min ticket her. Og nu gør den det der lort der igen. Nå, fuck det. Så skal jeg have noget stick erasing, det ligger her i. Det putter jeg i kisten her. Og så skal jeg se, kan jeg putte rubber ind der? Nej, det kan jeg ikke. Så må jeg lige fylde rubber ud her. Kom så. Ja, tak. Sådan. Godt. Jamen, så lad os fortælle for det hele. Tænd for den, tænd for den, tænd for den, og tænd for den. Så må vi se, om det virker. Hvorfor suger den det ikke ud? Hvorfor suger den ikke kårkablerne ud? Vent. Ah, der kom et der. Så virker det fint. Det er bare fordi, der skal... At den ikke suger særlig stærkt, det derfor. Og så går kårkablerne herind. Den har slet ikke brug for de her overclockers. Hvad? De skal jo blive lavet til rubber. Prøv lige vent. Stop. Stop. Okay. Og sluk for den. Og sluk for den. Nå, men der er så gået 20 minutter nu. Og jeg håber, I nød det der korte, eller ikke korte, men det der dejlige afsnit, hvor jeg leger lidt med nogle automatiske crafting tables, som jeg senere hen skal få til at lave solpaneler i kassevis. Så hvis nu den skal... Okay, så skal jeg lige ind og hente min rør igen. Det var vist stone, jeg brugte til den.
Jeg tager begge dele på, for den sikkerheds skyld. Jeg har masser af det, eller masser af masser af kabel, det er ikke derfor. Men det er bare for at vise princippet. Godt, så fjerner vi den. Sådan. Skal vi se, om det virker nu? Og forresten, jeg har fået nyt skin, hvis ikke I har set det. Jeg kan lige vise jer det. Det ser sådan her ud. Det er bagsiden. Og så forsiden her. Og så står FF35, som I jo nok ved, er mit kanalnavn på YouTube. Og jeg har selv lavet det, så det ligger ikke på nettet, så I kan ikke få et manche. Det må I bare finde jer i. Hvad laver den? Du skal jo extracte den. Ah, sådan. Godt, nu virker det hele. Vi ses. Hej, hej.